Velkommen til det her fantastiske webinar, forhåbentlig. Jeg er jeres vært i dag. Mit navn det er Dan Petersen, og jeg har ved min side har jeg så Martin Juhl Winther, som skal lave vores lille live demo, som kommer lidt senere. Nogle af de ting, vi skal komme igennem i dag, er en lille dagsorden. Men lige inden vi kommer dertil, så vil jeg lige sige, at webinaret det bliver holdt i vores laboratorium, eller kalibrationslaboratorium, som I også kan se bag ved mig her, hvor de arbejder på fuld kraft. Webinaret det kommer til at tage cirka en halv time, og så er det kun en appetizer. Og hvis der skulle være nogle spørgsmål undervejs, så er I selvfølgelig velkommen til at spørge alt hvad I overhovedet kan. Men det vi skal igennem, det er en lille dagsorden. Det er selvfølgelig en lille introduktion. Hvem er Nikon? Måleløsninger for Nikon. Hvad er unikt ved Nikon? Nikons industriområder og Nikons optiske CNC-maskiner. Og Nikon Software og til sidst en live demo. Og live demoen, den tager vi, når man kommer dertil. Det fortæller lidt mere om. Plus det, jeg kommer til at fortælle lidt omkring, hvad for maskine vi har og sådan noget. Vi kører lidt videre. Hvem er Nikon? Ja, Nikon er grundlagt i 1917, og Nikon det betyder faktisk Nippon Kogaku, eller Japan's Optics. De har ca. 20.000 ansatte og har installeret mere end 10.000 optiske CNC-målemaskiner på verdensplan. Og man kan så sige, at det største marked, som de har, det er selvfølgelig Japan og Asien i det hele taget. Men udover det her er der selvfølgelig en masse maskiner i USA og i Europa også. De har ca. 50 servicepartnere rundt omkring i verden, og vi er så en af dem her i Danmark. For lige at give lidt historie om Nikon, så er Nikon, som de startede i 1917. I 1925 der lavede de deres første mikroskop, og deres første profilprojekt kom i 1939, og så fik de lavet deres kameradivision, og i 1960 lavede de det første målemikroskop. I 1986 der producerede de faktisk den mest nøjagtige koordinatmålemaskine, som fandtes på daværende tidspunkt, men besluttede sig derefter, at det var faktisk ikke der, hvor de skulle sætte ind. De skulle fortsætte med det, de var gode til, og det var den optiske del. Så i 1995 begyndte de at producere den første optiske CNC-maskine, og så er det så gået slag derfra. I 2009 der købte Nikon det, der hed Metris, som lavede laserscanner. Så laserscanner er også en del af det, som de har i dag. Kigger vi på nogle af de måleløsninger, som er fra Nikon her, så det vi kigger på lige nu, det er de måleløsninger, som vi har hos os, som er stereomikroskoper, profilprojektorer, målemikroskoper og den lille Nexiv, og så har vi den lidt større Nexiv Plus, og vi også kan sælge konfokalmaskinen, som vi også lige kommer lidt ind på lidt senere. Udover det, så har de også CT-scanner og laserradar og laserscannehoveder til CNC eller til koordinatmålemaskiner, som de udover alt denne har. Er der nogle spørgsmål? Det er der ikke. Vi kører videre. Hvad er det, der er så unikt ved Nikon? Ja, en af de ting, som er unikke ved Nikon, det er, at de i mere end 100 år har produceret deres egen glas til deres egen linser. Og det gør jo selvfølgelig, at deres optik den er helt exceptionel, når man kan producere til sig selv. Men udover at de laver optikken til deres målemaskiner, så laver de selvfølgelig også til deres målemikroskoper, til brændeglasser, til kikkerter og alt muligt andet. Samt deres kamera selvfølgelig, som er en stor del af det stadigvæk. Og ingen andre producent af optisk udstyr producerer deres egne linser. Mange af dem de får faktisk fra Nikon, hvor jeg skal være løgn. De industriområder, som Nikon de er i, det er generelt, som vi ser her, det er generelt partinspektion, bilindustrien, flyindustrien, medicinalindustrien, vindmølleindustrien, plastindustrien, målinger i direkte produktion, samt selvfølgelig, som er en helt stor del af det, deres elektronikdivision, som de er helt oprindende med, kan man sige. Jeg kan blandt andet sige, at alle de ting, som bliver målt i en iPhone eller en Samsung iPhone, det hedder det ikke iPhone, det hedder en telefon selvfølgelig, det bliver målt på en Nexiv, og for lige at fortælle lidt om, hvor stort det her er, så har Apple faktisk lige købt 60 af de maskiner, som vi skal se lidt senere, på én gang, vil jeg mærke. Det vi skal tale om her, det er jo det, som ligesom er grundlag for det her. Det er deres CNC optiske maskiner her,
som er en stort område for den. Og det vi starter med, det er deres lille model, som er det, der hedder iNexiv-serien. Og hvorfor den lille model? Ja, det er det, fordi at den har ikke så stort et zoomområde og har ikke så stor en nøjagtighed som de andre, men er faktisk størrelsesmæssigt svarer det nogenlunde til hinanden. Selve iNexiv-serien, den kører på en forstørrelse, der hedder 12 til 120 gange forstørrelse, og som man kan se, så har den faktisk okay spæk til at kunne køre. Den har den mindste model er den, der hedder 2520 eller 250 gange 200 gange 200 sæt, og den største er den, der hedder 650 gange 550 gange 200 sæt. Og det er faktisk unikt for alle de maskiner, de har. Det er cirka samme størrelse alle sammen. Og som vi kan se ud til venstre, så er mange af de ting, man kan måle på, det er mange af de daglige ting, vi har. Og der står meget af, at det er plast, men det er selvfølgelig stadigvæk også metal og alt, hvad der kommer der til. Vi kan måle alt, stort set. På den her maskine kan vi også sætte en taste på, så man får en kombinationsmaskine. Det man skal huske med kombinationsmaskiner, det er, at man får altid det bedste fra en af de verdener, der er. Enten så får man det bedste fra den optiske del, eller det bedste fra den taktile del. Og langt de fleste har, det er en taktil målemaskine, hvor man sætter en optik på, hvorimod at Nikons eller kombinationsmaskine er en optisk maskine, hvor man sætter noget taktil på. Så man får helt klart den bedste del fra den optiske side. Går vi videre til den næste her, så har vi det, der hedder Nexiv VMZ S-serien, som er den nye serie. Og det er faktisk den maskine, som vi også har her hos os, som vi også kommer til at lave en demo på lidt senere. Og hvis vi kigger på størrelsen her, så svarer de stort set til den anden. På nær den mindste, den er en lille smule større end iNexiv, hvorimod de to andre, det er samme størrelse. På den her maskine kan der ikke sættes en taste på, det er ren optisk. Og hvis vi kigger på spækken, så vil vi kunne se, at det er ret fantastiske spæk, den har faktisk. Og der findes så faktisk ikke nogen maskiner i Danmark, der har lige så gode spæk, som den her maskine har i den her version, kan man sige. Men de har selvfølgelig også en anden maskine, som er lidt bedre. De har en maskine, som hedder en VMZH-serien her, som er en kalibreringsmaskine, som har en aspekt, som er lige så fantastisk som de fleste koordinatmålemaskiner, eller faktisk bedre. Og den bruges på mange kalibreringslaboratorier til at have noget, der er fantastisk. Ligesom, jeg glemte lidt at sige, men VMZ-serien, den fås i 4 versioner, eller 5 versioner, og det gør den her VMZH-serien også. Og det er fra type 1 til type 4, og så det, der hedder type T-sæt. Og hvis man har en type T-sæt, så på en standardskærm, så har man en forstørrelse, der ligger på cirka 4500 gange, som er forholdsvis meget. Og den maskine, som vi har, som er den, der hedder VMZ-S, det er en type 2-maskine, som har en forstørrelse på en standardmaskine på 540 gange, og sætter man op på en 27-tommer skærm, så ryger man op på cirka de der 1200 gange forstørrelse. Men en af de nye ting, der er kommet til, det er deres konfokalmaskine. Og konfokalmaskinen, det er en maskine, som, som det siger, konfokal, det vil sige, at den kan faktisk tage en 3D-plot af et emne i det, du kan se i Field of View. Så den kan tage sæthøjder på alt på et take, kan man sige. Og den har også nogle okay spæk. Der er ikke ret mange, der har lige så gode spæk som den her. Men det der er her, det er, at den kan køre som en waferloader, så den kan faktisk måle wafers eller chips på waferen. Og for at man kan bruge en wafer til at producere waferen, så skal man bruge det, der hedder et probekort, som skal fortælle om, hvor god waferen den er. Og den kan man også kalibrere på sådan en her, den kan man faktisk måle. Ellers så kan man jo bruge den til alt inden for elektronik også, fordi det er i så stor forstørrelse, som det er. Nu vil jeg lige vise en video her, som fortæller lidt omkring VMZ-maskinen, hvad vi kan og hvad vi ikke kan her. Og igen, I stiller bare de spørgsmål, som skal stilles undervejs. Hvis der er et eller andet her, så sig til. Vi kører med videoen her. Nikon optical technologies enable accuracy and high-speed dimension measurements. For decades, the Nexiv series of CNC video measuring systems
has been meeting needs for stringent quality control and efficiency in a wide range of industries around the world. And the next step in its evolution is the VMZ S-Series, which offers faster measuring speeds than ever before. This series contributes to shorter takt time through continuous measurement of semiconductors, electronics, and other microscopic components that require short-distance stage movements. The high-speed TTL laser supports accurate height detection and shape evaluation. The premium quality images that Nikon, an optical manufacturer, can provide form the basis of high precision measurement. This system provides highly reliable measurements even when the measuring point is not near the center of the field of view. We can offer solutions for the right optical heads to meet your measurement targets. With movable illumination rings and an 8-segment LED, high-speed, high-accuracy edge detection is possible, even for workpieces with hard-to-detect boundaries and chambers. Our lineup of software makes dimension measurement simple and efficient. AutoMeasure, the basic software, provides both ease of use and a wealth of features. And it has been enhanced with functions that automate various settings for creating measurement programs. The Nextiv Note Operation Guide supports efficient operation of the system. And try the newly designed joystick to experience its improved ease of use. Som I nu så den her lille video om VMZ'en her, så kan I se, at der er mange unikke features på den her. Og en af de features, det er jo blandt andet, at den har en TTL-laser, og så den har flere forskellige ringbelysninger i de forskellige segmenter, den kan sætte ned. Alle ringbelysninger, som der er på Nexium her, det er med 8 segmenter. Og en af de ting, som der er fantastisk med det er faktisk det er softwaren i den her. Og hvis vi lige kigger på softwaren, så er det en software, som er fleksibel til at kunne måle næsten alt. Den bruges sammen med alle Nexus-systemer. Den hedder AutoMeasure her. Det er en fuldt funktionel software, som har en brugerflade, som er nem at forstå. Og der er altid hjælpemenuer, som man kan blive hjulpet, så man kan lære at forstå de forskellige ting her. Det er jo ikke fordi, at man bliver specialist ved at få en maskine, når man har kigget på alle de her hjælpemenuer her. Så skulle man have en maskine, så giver vi jo altid god hjælp, og vi giver også altid 4 dages træning sådan her. Og står selvfølgelig for support bagefter. En af de ting, som man snakker om, det er selvfølgelig lyset. Hvorfor er lyset så essentielt? Jamen, det er det på en optisk maskine, for lyset det er det, der hjælper dig til enten at måle noget, der er godt, eller måle noget, der er skidt her. Og der kan du få en god lysoptimering her. Og det er sådan, at når man måler med en maskine her, en optisk maskine, så måler man, og det gælder for alle optiske maskiner, så måler man helst gråt i gråt. Og så er det jo svært at måle gråt i gråt, når det er et farvekamera her. Men det menigste er faktisk, at tingene skal ikke være for lyse, og de må ikke være for mørke. Bliver lyset for skarpt, så hvis man måler på noget, som er rundt, så vil, og man ser det opfra, så vil det faktisk blive mindre. Og måler man på noget, der er et hul, så vil hullet faktisk blive større. Så derfor er det altid, at det er en god ting at få en optimering af sit lys, så man kan måle de rigtige ting. Vi har jo også den her kantdetektering, som for at vi kan detektere de rigtige kanter her. Jamen, det er jo ikke specielt svært, hvis man godt ved det her. Men her har vi faktisk mulighed for at gå ind og sætte den kant, som vi gerne vil. Når vi kommer med proben her, så har vi faktisk mange gange mulighed for at måle mange forskellige kanter her. Og så kan vi faktisk gå ind og så sætte den kant, som vi synes er den, som skal måles på her. Det gør jo de ting, at det er en bedre måling, og vi øger effektiviteten af den her. Men for at hjælpe
nye brugere også, som ikke måske er så hurtige til at lære de her ting her, så har man også lavet det her hjælpemenu her, så man kan få hjælp til at sige, hvad vil man gerne gøre. Og i det her tilfælde her, så vil man måle 2 cirkler og få en afstand imellem det her. Det er fint, så bliver man hjulpet til det. Nogle spørgsmål? Ikke rigtigt. Vi kører lidt videre her. Det vi går til her, det er en live demo nu her. Live demoen her, den kommer til at gå fra Martin her, og det vi kommer til at måle på, det er faktisk sådan en lille plastklods fra et lille dansk firma, som ligger i Billund her. Og det vi skal se her, som er unik ved den her, det er, når vi begynder at måle, vi har sat 5 klodser op på siden her, så vil man kunne se, at der er ikke nogen af dem, der ligger fuldstændig lige. Og det er vi i og for sig fuldstændig ligeglade med. I og for sig, så kan det ligge meget, meget skævt, og der er også nogle af dem, der ligger meget skævt her, men vi kan stadigvæk måle den. Vi går over til den live demo nu. Nu sætter Martin sig lige ned, og så begynder han at programmere, og så vil jeg stå og fortælle lidt om målemaskinen her imens her. Og som I kan se her, så har vi vores VMZ-S her, og den model, som vi har, det er den model, som hedder 4540. Og hvis I kigger på skærmen samtidig med her, mens jeg fortæller, så kan I se her, at Martin han er gået i gang med at lave et lille program her. Og det vi gerne vil vise med det her program, det er faktisk, hvor nemt og hvor hurtigt det er til at kunne måle nogle bestemte ting. Og hvor nemt det er faktisk at måle 5 emner, uden at de ligger perfekt. Herunder, der har vi vores ringlys her, og ringlys her kører fra de 37 grader ned til 55 grader og ned til 78 grader. Det vil sige, at man kan sænke det ned over her. Der findes også en anden ting på den her, det er en TTL-laser her. Og TTL-laser, det betyder faktisk Through the Lens Laser. Det betyder, at man går direkte ned i optikken. Det gør også, at man kan komme ned og så måle noget, der faktisk er meget lille, ned igennem noget, der er meget lille hul. Faktisk på den her maskine her, som er en type 2-maskine, der kan vi måle huller ned til 8 myg i størrelsen. Og 8 myg, det er ikke ret meget. Bor her, der vil vi kunne se her, bor det kører ikke i X og Y, det vil vi se her, det er, at de kører kun i Y, og så kører de her portalen i X her, og så Z, det kører selvfølgelig ind under her. Og hvis vi ser maskinen, så er det faktisk en pæn maskine, over købet her. Vi kan se, at Martin han er lige ved at være færdig her med at lave de forskellige ting her. Kigger vi en anden ting her, det er faktisk, som vi lige kigger her, det er faktisk på vores lille joystick her. Der kan man se, at det er faktisk et dejligt joystick at have imellem hænderne. Det lyder så forkert, men sådan er det. Man har mulighed for at sætte forskellige ting ind på, så man har genvejstaster på sit joystick her. Ydermere i selve softwaren, der kan vi gå ind og så sætte genvejstaster ind, så det gør det nemt for den enkelte bruger. Man har også mulighed for at lave makroer og simpelthen gøre tingene nemmere, så hvis man laver de samme ting igen og igen, så er det bare at gå ind og så vælge en makro, og så kommer man videre herfra her. Hvad skal jeg fortælle mere? Vi står selvfølgelig for kalibrering af de her maskiner her, og et service på dem her. Og det er faktisk sådan her, at vi er akkrediteret til at måle sådan en maskine heroppe, så når I får sådan en maskine, så kan I faktisk få den med et akkrediteret certifikat på for Esbjerg. Hvis man har muligheden for det her, så kan man sætte fiksturer på her. Og fiksturerne gør selvfølgelig, at det er nemmere for at sætte tingene op. Men i bund og grund, så vil vi faktisk ikke have fiksturer på den her maskine her. Fordi, som vi siger, så kan vi måle stort set alt, uden at det ligger perfekt. En anden ting, som hvis vi kigger på skærmen her, så kan vi se, at det Martin han står og producerer nu, det er faktisk en billedgenkendelse. Og hvorfor er det så unikt? Det er faktisk unikt for mig, for stort set alle Nexio, eller det er unikt for alle Nexio-maskiner, at man har den her billedgenkendelse. Det betyder, at man næsten ligeglad med, hvordan emne her, det kan ende, hvis man kan have det i field of view, så kan det vende 360 grader rundt uden betydning. Men det betyder også, at vi rent faktisk kan gøre nogle ting, som man ikke kan gøre på andre typer målemaskiner. Det er den optiske del. Det er, at vi kan faktisk måle uden for field of view, så vi kan faktisk få den til at køre i field of view, så den kører rundt her. Det vil man også kunne se. Så, nu ser vi jo Martin, han er næsten færdig med at producere det her. Nu, det han gør lige nu her, det er, at han lige laver en diameter på den her.
Og det laver han med cirka, ikke med cirka, han laver det med 72 punkter, når han trykker ned i den, med 72 punkter. Og så er vi faktisk næsten good to go, kan man sige. Det her, det er selvfølgelig en meget, meget hurtig teaser på, hvad der er rigtigt, hvad der er forkert. Vi ser lige her, at den måler faktisk uden problemer her, kan måle kanten her. Det, der også er unikt her, det er, at vi har 5 zoomstep i det her. Det vil så sige, at det er ikke noget, så det er ikke flydende zoom, det er 5 zoomstep, som vi går ind til her. Så vi går på den her maskine, der går det fra 36 til 540 gange forstørrelse. På skærmen, der kommer til at se ud, som om det går fra 60 gange forstørrelse til ca. 1200 gange forstørrelse her. Ja. Martin har lige ved at være der her. Så. Så tror jeg, vi kører. Næsten. Det er godt, Martin ikke lider af præstationsangst. Så, men vi kører nu, kan jeg se her. Nu måler vi alle 5 emner her, og hver emne, det tager cirka... Bare kør. Hver emne, det tager cirka 43 sekunder til den her. Så det kommer lige til at tage lidt tid her, så kan jeg godt stå og forklare lidt. Men det vi kigger på den her maskine lige nu her, det er, at den faktisk går og så tager den og måler en opretning, hvor vi bruger billedet her. Det her det ikke behøver, men det gør det nemmere for os. Og så går vi ind, og så måler vi faktisk diameteren på den her. Og så kopierer vi faktisk bare tingene ud til den næste her. Fordi vi ved, hvordan vi skal gøre tingene, selvfølgelig. Så jeg tror, du har taget den rigtigt ind? Ja, nå, okay. Vi kører lige en gang til her. Og hvorfor gør vi det? Fordi vi kan. Vi kører den simpelthen, og det, så en af de ting, vi kan se nu, det er, at gentagelsen, den er faktisk rimelig god her. Faktisk helt fantastisk her. Vi skulle gerne kunne måle det samme, som vi gjorde før. Og det gør vi sådan set også. Det var helt fantastisk. Det er fordi, du har... ja, men sådan er det, når du kører live her. Det er jo ting, det er jo fint nok, vi kan vise det her. Nu vil vi gerne vise, at vi gerne kunne køre på de emner her, som... ja, så bare køre på 2. Så. Hvis alting det gik flyde, så var det bare fantastisk, men det gør det jo ikke altid her. Men vi måler lige en gang til. Nu skal vi se her, det går 28 sekunder her. Det går lidt over her. Vi har optimeret den lille smule her. Ja. Det vi bruger her, vi bruger faktisk laseren til at gå ind og så lave en laserautofokus, samtidig med at vi bruger almindelig fokus. Hvis vi kan bruge det i kombination, så gør vi gerne det her. Vi er ligeglade med, hvad for et zoomstep det er, fordi vores fokus det bliver altid holdt. Selvfølgelig er det her, når det er telecentrisk her, så betyder det, at hvis vi går ind fra en lille zoom, går ind til høj zoom, så vil vi miste fokus. Men hvis vi gik ind for stor zoom, og så gik ud af her, så vil zoom eller fokus altid være det samme. Det vi skal huske på sådan en maskine her, når vi kører op i forstørrelse, så har vi jo vores dybdeskarphed. Vores dybdeskarphed, den bliver jo mindre, jo større forstørrelse vi kommer ind i. Og det vi så gør her, vi kører bare videre. Det vi har gjort faktisk, det er, at vi har peget de 5 emner ud, som vi skal måle på her. Og hver emne, det tager altså de der 28 sekunder her, så vi skal lige vente i cirka 2 minutter her nu. Så er vi færdige. Men det vi så vil kunne se her, det er også, når vi kigger på vores emne her. Her, der havde vi både et hår og nogle forskellige andre ting her. Men fordi vi kører med den probe, som vi gør, så filtrerer vi faktisk de her ting fra. Det vil sige, at de bliver ikke taget med som en del af målingen. Og vi vil se lidt senere, at der kommer faktisk andre ting på de her emner her, som ikke er optimale for målingen her. Men det gør ingenting, fordi dem kan vi sagtens abstrahere fra, når vi måler. Man har også mulighed for at optimere sit, når man skal ind og så kigge efter et billede her, så har man faktisk mulighed for at optimere det, så at det går hurtigere nu her. Det har vi ikke gjort her, det kunne vi have gjort, så vil vi faktisk optimere processen med op til 30%.
I skal jo også kunne se, hvad der foregår her. Hvis det går for stærkt, så er det næsten for godt, jo. Kigger vi på det emne, som kommer nu her, så vil vi se, at det emne, det ligger faktisk ikke særlig godt her. Det ligger faktisk skævt. Men det er vi lidt ligeglade med. Fordi vi søger bare efter det. Om det så er ude af Field of View, så er vi lidt ligeglade med. Vi kan stadigvæk godt finde det her. Så er det lige før vi er færdige her. Vi tager lige den sidste her, og så er vi rent faktisk færdige. Sådan. Så er vi færdige. Så træder jeg lige over igen. Så kører vi lige ind igen her. Det vi foretog her, det var den her lille demo her. Jeg kan se, der lige er kommet et spørgsmål. Nu tager vi lige. Vi kan måle emner, som er... Ja, altså i princippet så kan vi måle emner ned, der er måske en 100-del. Så lang tid vi kan se det, og vi kan jo bare zoome op, så det er ikke lugten. Der er ingen lyd, siger de. Er det mig, der ikke har nogen lyd på mig? Nå, det beklager vi. Nå, der er nogen, der har lyd. Jamen, hvis du vil gerne se opmålingsrapporten her, det kan jeg godt se her. Nu skal jeg lige share min skærm igen. 2 sekunder, så skal jeg være der. Så gør vi lige det her, jeg lige tager den her over. Hvis vi kigger lige herover på min skærm her, så vil vi faktisk se her, nu er det så godt nok målt op 15 gange, kan jeg sige. Vi har målt lidt. Men hvis vi kigger her, så det her det er bare et standard måling, hvor vi får direkte ind i Excel, hvor vi kan se, vi kan have alle de målinger hen, og til sidst, når vi kommer ud her, så vil vi faktisk få en CP og en CPK-værdi på det, vi går og laver her. Så det kan vi, hvis vi laver en standard målrapport her, jeg vil altid foretrække, at det kommer direkte over Excel med det samme, fordi hvis man måler mange emner på én gang, så vil det gøre det, at hvis nu du skulle være noget galt med det første emne her, så vil du altid kunne se det live på vores Excel-rapport. Hvorimod, hvis vi tager en standardrapport her, så vil den komme først blive lavet bagefter. Så ved at lave rapporten, så den kommer over i Excel med det samme design, som du gerne vil, jamen så gør det bare det, at du kan nå at stoppe undervejs, hvis du skulle være noget her. Så derfor vil jeg altid foretrække at lave en Excel-rapport. Så går vi lige tilbage igen. Sådan der. Hvorfor skulle I så vælge sådan en maskine som den her? Jamen det skal I, fordi den know-how som vi har, og den know-how som Nikon de har, nu står der mere end 50 år, men i bund og grund så har vi jo mere end 100 års erfaring her. Jeg har så cirka de der, hvad bliver det, 17 års erfaring med Nikon, hvor jeg har lavet alt med Nikon, kan man sige. Jeg kender deres kvalitet. Det er en fantastisk pålidelighed, de har, og de holder i mange, mange år. Og i dag, når jeg går ud og kigger på optiske målemaskiner her, så ser jeg maskiner, som er måske 20 år gamle, og som har samme spæk som den dag, de blev købt. Man kan sige, at det største problem med de ældre maskiner her, det er elektronikken, der begynder at så svigte. Men selve, hvad skal man sige, specifikationerne, de holder stadigvæk her. En anden ting her, det er jo alt, hvis man køber noget også, så er der altid lokal support og lokal service og kalibrering. Det gør vi. Jeg står for supporten på de fleste ting, og det fungerer som det skal. Så må folk jo sige til her. Der er stort set ikke nogen vedligeholdelse. Den vedligeholdelse, der kommer, det er som regel, når man skal have en kalibrering og en service, så er det et service, som vi kalder vedligehold her, kan man så sige. Det vil vi også gerne lave jo selvfølgelig. Og som jeg skriver ned, så er at eje et Nikon-produkt, det er kun begyndelsen her. Der er en anden ting her. Hvis nogen af jer, som allerede har en Nikon målemaskine her, så vil I kunne se, at her den 7. november, der har vi en brugerdag, hvor vi inviterer, så I kan komme ind, og så kan I se vores maskiner, og vi kan prøve med ting, og vi kan gøre det, som man altid gør på en RFA-dag. Vi diskuterer og alle de her ting her. Og ydermere, nu skal I se, der var lige en spørgsmål igen. Ja, undskyld, jeg tager lige spørgsmålet her.
Det er Henrik, som spørger, hvor automatisk kan en måling være? Kan en medarbejder, der ikke er en måltekniker, nemt finde en opsætning og lægge en håndfuld emner under maskinen? Ja, det kan han sagtens. Faktisk nogle af de ting, jeg plejer at gøre, det er, at jeg tager, hvis jeg gerne vil vide nogenlunde, hvor emnerne skal være henne, så tager jeg faktisk bare en spritus og lægger en prik på maskinen, og så beder jeg bare operatøren om at sætte emnerne op til den her spritus her, den her lille prik her, og så skal jeg nok klare resten. Det klarer maskinen uden problemer her. Det er ikke fordi, at man skal være måltekniker her. Det her det er en maskine, som bliver brugt i rigtig, rigtig mange steder, hvor at operatører går direkte ind og måler. Man skal ikke være specialist for det her. Man skal ikke have 4 dages undervisning eller være uddannet værktøjsmager på nogen måde eller måltekniker her. Det kan man sagtens gøre som en operatør. Og det fungerer, vil jeg så sige. Jeg går lige tilbage. Hvis I har brug for at vide mere, eller gerne vil have en diskussion om det her, så kan I kontakte enten Jørgen, som står for Jylland, eller mig selv, sagde hun. Jeg er på Fyn og Sjælland, og vi svarer på alt, hvad der er omkring målemaskiner, vel at mærke. Hvis der skulle være nogle ting her, som, hvor I gerne vil have vide lidt mere, så siger I bare til, så skal jeg gerne kunne svare på det. Jeg håber, at I har fået lidt ud af det her, som kan måske give en lille inspiration, for det er jo kun en teaser. Man kan jo ikke nå ret meget på en halv time. Og skulle der være noget, som vi ikke har fået med, så beklager jeg. Ellers så må I lige tage kontakt til os igen. Jeg bliver lige siddende lidt her. Hvis der skulle være nogen, der vil have nogle spørgsmål her, ellers så vil jeg gerne sige tak for i dag. Tak fordi I lyttede med.